Velkommen til chilismagning her i Fredensborg. Jeg har taget en gæst med i dag, så velkommen til dig, Chili Claus. Tusind tak, fordi jeg måtte komme og smage med, Chili Claus. Du er velkommen. Vi har taget en snackpeber med, som nogle af jer måske kender. Jeg ved ikke, om du kender den. Det er en vindstyrke 1. Okay, det virker overkommeligt. Ja, den er nede fra nederste hylde. Ja. Så har vi sådan en lille fyr her. En habanero. Ja. Den er en anelse kraftigere end snackpeber. Ja. Er det også nederste hylde, eller hvor er vi henne? Der er vi lidt deroppe af. Der er vi deroppe af. Ja, det er ikke en vindstyrke 15. Det er ikke en, det er ikke en, hvor sjælen forlader en. Det er en, som man får lidt fart i kroppen af. Ja. Hvor er vi henne på vindstyrkeskalaen? Det vil typisk være vindstyrke 12. En 12. Ja. Super. Der er ikke noget storm eller orkan i den, men den vil lige give de der, det spræl, den varme. Ja. Det vil være en, hvis du lige lægger øret ned til togskinnerne, så vil du efter noget tid, så vil du kunne høre toget. Så vil du høre den. Det kommer susende. Jeg har ikke selv smagt. Nej. Hvor har du den egentlig fra? Den har jeg fået af en rigtig god bekendt. Ja. Her fra området. Det er altså hjemmedyrk. Ja, han har selv lige smagt meget, meget lille flis Ja. af en tilsvarende. Og den er godkendt. Han sagde, at den var rigtig fin. Super. Jamen, skal vi ikke... Du skal vælge. Du er gæst. Ja, jo tak. Men jeg synes jo, vi skal lægge den her til side. Peber. Ja, snackpeberen til side. Den lægger vi væk. Og så tager vi habanero. Det er et godt valg. Ja. Det er jo en frugt, så vi skal løbe den lige. Jo, tak. Og skal jeg stille den af, hvis jeg kan. Det sker med allerede ryster, inden vi er kommet i gang. Jo. Det synes jeg ikke, han normalt gør. Nej. Det kan vi ikke spise. Det ligger vi bare. Der er lidt kerner i, kan jeg se. Ja, der er rigtig fine kerner i. Ja. Super. Sådan der. Og du er jo gæsten. Ja. Så du får lov at vælge. Jamen, jeg synes den her ser appetitlig ud. Ja. Det er Måske en anelse farlig, men det finder vi ud af. Og lidt mindre end den der, kan jeg se. det bestemte du jo selv. Det gør ikke spor. Nå, jamen skal vi skåle? Ja. Skål. Og Skål. er der noget, du vil sige, inden du forsvinder? Jeg vil bare sige held og lykke med det. I lige måde. Godt. Skål. Har en god frugtsmag. Man kan mærke chisusen ligesom kommer ud med det samme. Man kan sige den her. Man kan sige den her. Den kommer med. Der er ikke meget forsinkelse. Den er god. Rigtig god. Rigtig god. Den har det der... Ja. Sagde du citrus? Det opdagede jeg slet ikke. Den har det der sus. Ja. Ej, prøv at se. Tåren løber bare. Hold da op. Ligesom om tungen den bliver levende. Ja. Det var helt roligt. Ja. Jeg havde... Er det virkelig en 12 af det der? Det er det overhovedet ikke. Det kan du sige. Det vil jeg overhovedet ikke anbefale for nogen. Ej. At den prøver det hjemme. Det er helt vildt. Ja, den er god. Jeg synes faktisk, den er god. Rigtig god. Og tænker lidt, at det var ærgerligt, at du kun havde en enkelt. Den vil være super før en julefrokost. Ja. Hvis man lige mangler det der. til lige at tage noget af det der andesovs. Hvis man lige mangler at få lidt af det sidste tilløb til på dansegulvet. Eller lyst til at gå i baren. Jeg har dine ben, de snurrer. Ja. Jeg synes bare, det brænder ind i munden. Helt vildt.
jeg tror, vi siger tak herfra. Vi er der. Ja. Og så siger vi på gensyn med en ny omgang til smagning. En anden god gang. En anden god gang. Tak herfra. Silje Clausen. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Du er altid velkommen. Og så slukker vi. Synes du, den er så stærk? Nej, det er min, den der. Den her er god.